Jeg hedder Markus. Jeg er 14 år, og jeg har spillet i klaver siden jeg var 5,5. Jeg synes, det har været rigtig fedt at spille klaver. Jeg synes, det er fedt at lære nye ting. Og jeg har også spillet i band i 3, snart 4 år, tror jeg. Og det synes jeg også er fedt. Og man får godt sammenhold i selve bandet, og det lyder ekstremt godt, og man kommer afsted med godt humør, hver gang man har været nede og øve, fordi det bare svinger af helvede til. Altså, jeg synes, det er ekstremt fedt at spille klaver. Man skulle klart prøve det. Også selvom man er ung eller gammel, eller hvor gammel man så er. Det er til alle aldre på den måde. Før jeg var syg, der spillede jeg hos en af min fars venner, der hedder Kim. Han lærte mig sådan meget noderne og så videre. Men da jeg kom på Laursens realskole, der lærte jeg rigtig meget akkorder. Og det var også rigtig fedt. Og det var også fedt at spille dernede, og det gør jeg stadig i min band. Hvor vi også har spillet koncerter omkring 400 mennesker. Og det var også ekstremt fedt. Du fik det. Det fik jeg. Kraftedeme. Ja. Endelig. Men på os venner er det. Det kan man sagtens. Jeg ved ikke lige fra, om der er damer i det. Men lad os nu se fremover.